Fældningsreaktioner lavet af Felix og Magnus. Yes. De salte, de letopløselige salte, som vi har valgt til at lave den her opgave, det er calciumnitrat og natriumfosfat, som selvfølgelig begge to er letopløselige. Og de danner så det tungt opløselige salt, som hedder calciumfosfat, og et andet letopløseligt salt, som hedder natriumnitrat. Og det kan man også se på de tilstandsformer, vi har skrevet på, at de to første, det er AQ, fordi de er letopløselige, og calciumfosfat, det bliver S, som i solid, fordi den så er tungtopløselig, og natriumnitrat er også AQ, fordi den er letopløselig. Formler for ionforbindelser. Calcium har 2 positive elektronladninger, fordi den har 2 valenselektroner, og derfor afgiver den 2 elektroner. Det er en simpel ionforbindelse. NO3 har en enkelt negativ elektronladning. Natrium er også en simpel ionforbindelse. Natrium har kun 1 positiv ladning, og fosfat har 3 negative elektronladninger. Det er også der, at de andre er så altså ikke calcium, ikke natrium, som det er så nitrat og fosfat, det er så sammensatte ionforbindelser. Ja. Ja. Og her har vi så reaktionen, hvor den er afstemt, og det er fordi, at for at det hele går op, kan man sige, så bliver man nødt til at have 3 calciumnitrat forbindelser, hvis man kan sige det på den måde, og 2 natriumfosfat forbindelser. Fordi ellers så er der ikke nok over på den højre side, som man kan se her. Det som er vigtigt at forstå, det er, at for at denne her kan gå op, så skal der være 2 fosfat ioner. Og når vi gør det, hvis vi skal have 2 af dem, så skal vi naturligvis også have 2 af de her natrium ekstra, eller 2 gange så mange natrium-ioner. 2 natrium. Og det giver så 6 i alt. Og når vi så skriver 6 herude, og vi har 2 af dem her, så går det også op med dem herover, når vi skriver 3 her. Ja, så sådan danner man så de tungtopløselige salt, calciumfosfat og de letopløselige salt, natriumnitrat, ud af calciumnitrat og natriumfosfat.